Hej alle sammen og velkommen til Hyggehjørnet. I dag skal jeg fortælle om noget, som skete med Nadja i går. Så ja, der sker altid noget af vores familie. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. I går var vi jo til fødselsdag hos min bror Lause, og så skriver Nadja til mig om morgenen, hvor jeg har virkelig fået Roskilde syge. Jeg har så ondt i maven, og ja, jeg har haft kvalme og sådan noget siden klokken 4 i nat, og jeg siger til Nadja, at det er rigtig ked af, og vi går nok på vej til fødselsdag og god bedring alt det her. Og så er vi jo hos min bror i nogle timer. Og da vi så kører hjem, så skriver hun, at jeg har fået de sygeste mavesmerter. Så nu er mig og min veninde taget til vagtlægen. Og senere på aftenen skriver hun så, at nu er det så slemt, at vagtlægen har sendt hende videre til Køge sygehus. Og der begynder jeg så først at blive rigtig bekymret. Og så er Nadja ikke rigtig i stand. Tak skat for kaffe. Hvor er mig for morgenstunden? Ja da. Jeg har sovet længe i dag. Jeg sover først klokken 2-3 i nat, fordi jeg var så bekymret for Nadja. Ja, det kan jeg godt forstå, skæren. Så det er rart at kunne sove længe i dag, ikke? Jo. Nå, men jeg er lige ved at fortælle historien. Ja. Hun kommer så, vagtlægen sender hende jo til Køge sygehus. Og så er Nadja ikke i stand til at skrive til mig mere, fordi hun har så mange mavesmerter. Og det er så slemt, det giver morfin ud på Køge sygehus. Og hendes veninde begynder så at skrive til mig, fordi Nadja kan ikke skrive mere. Hun er omtåget, og hun er ondt, og skriver hendes veninde nu, at de er i tvivl om, det er blindtarmsbetændelse. Og hun skal i en eller anden CT-scanner, og ja, og jeg skriver, du må endelig holde mig opdateret og sådan noget, ikke? Og det endte faktisk med, at Nadja blev opereret kl. 12 i nat for blindtarmsbetændelse. Så det var altså noget af et chok, at lige pludselig, at det bare kan gå for ondt i maven, til man lige pludselig opereres, og ja. Men hun er helt okay, Nadja. Kirurgen var der her til morgen, og fortalte Nadja, at det var en meget syg blindtarm, og det var rigtig, rigtig godt, at den blindtarm blev fjernet. Altså, det kan jo gå rigtig galt i sjældne tilfælde. Kan man altså risikere at dø af det? Heldigvis er det meget sjældent, det sker. Det er, at lægerne når som regel at fjerne blindtarmen. Så jeg er bare så glad og lettet over, at Nadja er okay. Jeg ville have besøgt hende i dag på Køge sygehus, men jeg er lige facetimet med Nadja. Nu er hun hjemme igen, og hun er sammen med sin veninde. Og jeg tror mere, at Nadja har brug for at sove i dag. Hun har jo ikke sovet hele natten, og hun har ikke sovet indtil nu. Så jeg lader Nadja få fred i dag, men jeg er virkelig glad og taknemmelig for, at alt gik godt. Hun var også med i min aftenbøn, da jeg hørte det. Ja, så man kan få nogle chok, og nogle gange kan der ske noget helt uventet. Jeg er bare så glad for, at hun har sådan en god veninde, der var ved hendes side hele tiden. Og jeg har også kunne skrive løbende med veninden, da Nadja ikke kunne skrive. Og nu er den fjernet, og jeg så hendes mave, hvordan hun var klipset sammen. Tre steder på maven, det ligner nærmest nogle klips. Men godt det overstået. Jeg er puha chok. Og nu er Nadja okay, så kan man jo altid smile lidt af de ting, hun sådan fortæller. Men hun fortalte så, at i nat, så havde hun her meget lyst til at skulle ud og ryge en smøg. Men der var hendes veninde jo taget hjem, og Holly og Brian var også taget hjem, som havde besøgt hende, og ja, så hun var jo alene derude om natten, og så får hun lyst til at ryge en smøg. Og forestil jer, I har fået morfin mod smerter, I har været i narkose. Men ja, hun skulle altså ryge en smøg. Og så hun kæmper sig ud og ned med en elevator og ender lidt et lidt forkert sted. Og endelig finder hun sådan en udgang midt om natten. Og heldigvis får hun så facetimer med en af sine søskende, fordi da hun så er derude og tænder den her smøg, så føler hun, at hun skal besvime. Og hun er ved at falde, og
Den af hendes søstre, hun snakker med, siger, ej, skynd dig for fat i en og sådan noget. Du må ikke besvime der udenfor i mørket midt om natten, og der er jo ikke andre mennesker. Og... ja, så Nadia får sådan kæmpet sig ind på Køges sygehus igen og får fat i sekretæren, der lige sidder derinde. Og hun kommer farne med en kørestol. Nej, det passer ikke, hun får fat i en, der kommer med en kørestol. Og han siger så, er det nu dig igen? Fordi hun åbenbart før har været fragt rundt af en mand i en kørestol. Jamen altså, det er altså kun Nudi, der kan gøre det der. Jeg er virkelig glad for, at hun er kommet hjem i dag og i gode hænder. Så ja, det var virkelig en ordentlig omgang. Og jeg håber snart, at hun kommer helt ovenpå. Og hun har haft et rigtig hårdt år. Nu vil jeg ikke ramse alt det op, Nat, jeg har været igennem i år. Men det har bestemt ikke været Natjas år. Så nu har jeg sagt, at hun altså virkelig prøve at tænke positive tanker. Og se, om hun kan tiltrække alt det gode og positive. Det har virkelig været puha, ja. Men jeg elsker hende så højt, og jeg er bare så glad for, at hun er derhjemme nu, og alt er godt. Men Thomas er jo læge, så jeg tror altså lige, at jeg går ind og hører Thomas. Altså, hvordan man egentlig får blærebetændelse, og nu kender vi flere. Blindtarmsbetændelse. Åh, undskyld, ikke blærebetændelse, blindtarmsbetændelse selvfølgelig. Og nu kender vi altså flere af vores familie, der har været indlagt og blev opereret i år for blindtarmsbetændelse, så... nu kommer jeg altså ind på de kontor, Thomas, så skal jeg høre lidt om, hvor hyppigt er det, og hvordan får man det. Jeg synes altså, ja, det er ret vildt, vi kender flere i år. Hej skat. Jeg ved godt, sidder du med en gaming-video. Jeg sidder med en gaming-video, ja. Og en Sanne Ville Family. Og en Sanne Ville Family Cup. Det går bare, hva'? Ja, ja. Nå, men jeg kommer lige her og sidder først der. Ja. Nå, ja, du spørger mig, jamen det er fordi, jeg tænker lidt på det der. Til lægens bord. Ja, det er lige før, vi skulle lave en YouTube-kanal, der hedder lægens bord, ja, hvor du kunne tage nogle emner op, og folk kunne skrive ind. Nå, men det var ikke så tør sådan en idé. Nej, det var det ikke. Altså, vent lidt. Amalie ringer. Amalie? Ej, det skal vi lige høre med. Altså, nu stopper dramaet. Nu håber jeg ikke, det er et eller andet alvorligt. Tag telefonen, jeg kan ikke klare flere sjov. Hej, Amalie. Hvad så? Du får fri fra skolen nu? Har du fået fri nu, eller hvad? Hvad er klokken? Jeg er lige stået op. Okay. Jeg har jo lige afleveret dig, manden. Har du fri fra skole her klokken 11:30? Ja. Ej, okay. Nå, men så kommer jeg da og henter dig. Hold da op. Okay. Det er noget af en overraskelse. Ja. Nå. Nå, hold da op. Nej, det bliver godt, når jeg flytter til Roskilde, hun selv kan cykle hjem. Klokken er 20:11. Det er også godt, når jeg flytter til Roskilde, hun selv kan cykle hjem. Ja, det er helt sikkert. Ikke for tit, når de er går i syvende, for de er jo tidligere fri, og hun står der og venter nogle halv time på, at vi kommer, ikke? Nå, men så skal jeg gøre det kort. Ja. Altså, nu kender vi flere familier, der har fået blærebetændelse. Det er ikke blærebetændelse, skal jeg. Nej, blindtarmsbetændelse. Oh my god, jeg er træt. Men seriøst, skat, jeg sov 2-3 i nat, fordi jeg lå og tænkte. Det starter med BL. Tak for det. Vil du fortælle, hvordan man får blindtarmsbetændelse? Jamen altså, det er jo en del af tarmen, ikke? Det er sådan en lille vedhæng, der sidder på lige der, hvor tyktarmen starter. Ja. Så sidder der sådan en lille, det er nærmest sådan en lille finger, der stikker ud der, ikke? Og ender blindt. Det er derfor, den hedder blindtarmen. Og den kan jo blive stoppet til af, du ved, der løber jo, afføring, eller hvad? Afføring rundt i tarmen, ikke? Ja. Og det kan stoppe den her blinde tarm til. Og så det kan egentlig ske for alle? Ja, det kan det jo. Det kan jo. Så kan bakterierne formere sig og gøre, at den bliver inficeret. Hvad hvis det sker for en baby, der skriger? Du kan da ikke vide, om barnet har kolik eller blindtarmsbetændelse. Det er da ikke så godt. Når man mærker på maven, hvis man har blindtarmsbetændelse, så bliver maven den bliver bræt hård at trykke på, fordi patienten prøver at beskytte sig imod det der tryk på maven, ikke? Så, ja. Så det vil man også kunne finde ud af med en baby? Ja. Og om det er mere ikke, man tager fejl, du ved, om den tarm kan jo springe, det kan jo blive farligt. Man får feber, ikke? Okay. Nej, jeg troede, du var Roskilde syge. Ja, det kan jeg forstå, ja. Indtil hun fik så mange mavesmerter, hun dårligt kunne gå. Der var hun godt klar, og der var noget rivende galt. Jeg ved ikke, om hun har... Men man kan selvfølgelig også godt have feber under Roskilde syge, så... Men hun sagde, at lægen lyttede på hendes tarm, og lægen kunne ikke høre tarmene. Altså, undskyld, skal tarmene kunne sige nogle lyde, eller hvad?
Ja, tarmene siger lyde, ja. De kan sige forskellige lyde. De kan også de kan sige nogle metalliske lyde, blandt andet, hvis at det kan være tegn på, hvad hedder det, tarmslyng. Okay. Man kan også godt have tarmslyng, hvis ikke der er nogen lyde, så det er måske det, lægen har været bange for. Ja, okay. Ja, for i starten snakkede det bare om noget med maven, ikke tarmene, ja. Ikke noget med blindtarmen. Det kom senere jo. Ja. Altså med blindtarmsbetændelse, der vil man normalt jo bare have almindelig normale tarmlyde. Okay, men de kunne ikke høre tarmene, synes jeg, de sagde til vagtlægen. Og hvordan det havde jo så mange smerter, så vagtlægen sendte hende til køsygehus. Så altså, vagtlægen har måske været bange for, at hun havde tarmsløg. Okay, det er åbenbart også meget smertefuldt. Ja, det er meget smertefuldt, ja. Og det er også farligere end blindtarmsbetændelse. Nå, okay. Blindtarmsbetændelse kan selvfølgelig også godt være farligt, hvis ikke man går til lægen, når man har en sprængt blindtarm, så kommer der jo bakterier ud i bughulen, og det er også ret alvorligt. Okay. Ja. Men som jeg kan forstå på Nadia, så når man at opdage det, inden blindtarm springer. Fordi Nadia sagde, at det gjorde mere ondt end vejer. Altså, det er først sket, at folk ikke har gået til lægen og har fået en sprængt blindtarm. Nå. Altså, kan man godt nå at redde dem så? Ja, hvis de kommer i tid, jo. Oh my god, okay. Og for antibiotika, ikke? Og... Ja. Kender vi jo flere. Ja, undskyld, jeg bare morgenhår og nakkjole på. Men nu kender vi jo flere i familien inden for det her år, som er blevet opereret for blindtarmsbetændelse. Hvor hyppigt er det, Thomas? Ja, okay. Det er ret hyppigt. Jeg kan ikke sige noget om, uden at have læst om det, hvor mange tilfælde om året, men det er da ret hyppigt. Okay. Jeg skal ikke forstyrre dig mere. Du skal hente Malle. Nej, det skulle jeg have haft min kittel på, hva'? Ja, så lægekittel, det må du lige huske. I aften, ikke? Nå, nu vil jeg nyde min morgenkaffe. Tak fordi I så med på den her video. Og Nadia, hvis du ser med, jeg elsker dig så højt. Hej hej. Hej hej.